Jeg skal starte med at slå masker op til min krave, og det gør jeg ved at fastlægge noget garn til side, som er det garn, jeg skal bruge til at slå min maske op med. Så jeg lægger garnen ind i min hånd, og nu skal jeg vikle garn rundt om min hånd. Og det passer cirka med, at når jeg vikler garnet løst rundt om min hånd en gang, så har jeg 10 masker. Så det vil sige 1 omgang 10 masker, 2 omgange 20 masker, 3 omgange 30 masker, 40 masker, 50 masker, 70 masker, 80 masker, 90 masker. Og så tager jeg altid lige lidt ekstra garn. Nu skal jeg lave en lykke, som skal sidde på min pind. Og den laver jeg ved at krydse garnet ind over hinanden, så jeg får en lykke her. Så tager jeg garnet nedefra op midt igennem lykken og hiver til. Så får jeg den her lykke, hvor der er en knude, som enten kan strammes eller løsnes. Den sætter jeg på min pind, og så hiver jeg til i begge garnender, sådan her. Og det er vigtigt, at min tråd til min garnnøgle er i det forreste del af maskeleddet, og at det tråd, jeg har lagt til side, er i den bagerste del af maskeleddet. Og nu skal jeg så slå masker op. Det gør jeg ved at sætte garnet i spænd ved mine fingre. Så det vil sige, at garnnåletråden sidder i spænd ved mine tommelfinger, og min ende sidder i spænd ved min pegefinger. Sådan her. Og så er den første lykke her på pinden, som er den første maske. Jeg starter med at krydse garnet ind over hinanden ved min tommelfinger, så der kommer sådan en lykke rundt om min tommelfinger. Så går jeg nedefra og op midt igennem den lykke. Så skal jeg have den tråd, der er spændt ved min pegefinger. Der går jeg fra højre ned hen mod venstre. Og så går jeg oppefra og ned igennem lykken ved tommelfingeren. Og så hiver jeg til sådan her. Så har jeg 2 masker på min pind. Så garnet i spænd. Lav en lykke ved din tommelfinger. Gå nedefra op midt igennem lykken. Fang tråden ved din pegefinger. Fra højre nedenom hen mod venstre. Og så oppefra og ned ved lykken ved din tommelfinger. Og sådan slår jeg masker op hele vejen hen. Jeg skal strikke min krave i rib, og derfor vil jeg vise, hvordan man strikker ret- og vrangmasker, fordi at rib består af en retmaske og en vrangmaske, som man gentager. Så jeg vil her vise, hvordan man laver en retmaske. Man tager sin højre pind, så går man nedefra op midt igennem masken, så ens pinde danner sådan et kryds. Så henter man garnet med pinden, så garnet går nedefra og op rundt om pinden. Så trækker man pinden med garnet tilbage igennem masken, og så løfter man masken hen på højre pind. Så jeg går nedefra op midt igennem, henter garnet og trækker det tilbage igennem masken. Og det, der kendetegner en retmaske, det er, at det ligner sådan et V. Og sådan strikker jeg altså en retmaske. Og så kan man se, at det ligner V'er, der ligger ved siden af hinanden. Jeg vil også vise, hvordan man strikker vrangmasker. Og ved vrangmasker, der skal man have sit garn foran sin pind, når man strikker. Så det vil sige, at jeg starter med lige at slå det rundt om pinden her på forsiden. Så går jeg oppefra og ned midt igennem masken. Henter garnet rundt om pinden, og så trækker jeg pinden med garnet tilbage nedefra og op midt igennem masken, og løfter masken hen på højre pind. Så slå garnet om pinden, så det er øverst på pinden. Oppefra ned midt igennem masken. Hente garnet rundt om pinden. Tag pinden med garnet nedefra op midt igennem masken og løft masken af.
Og det, der kendetegner vrangmaskerne, det er de her sådan buler eller bobler, man får, når det er, man strikker. Og det er altså sådan, at jeg strikker mine vrangmasker. Jeg skal strikke kantmasker på min krave, og jeg strikker kantmasker på samme måde, uanset om jeg er på retsiden eller vrangsiden. Den første maske skal altid tages vrangt løst af med garnet foran arbejdet, og den sidste maske skal altid strikkes ret. Så jeg vil starte med at tage min første maske vrangt løst af med garnet foran arbejdet. Så det vil sige, at jeg tager det foran pinden, sådan her. Så går jeg oppefra ned midt igennem masken, ligesom jeg gør, hvis jeg strikker en vrang. Og så løfter jeg masken løst af. Så jeg strikker ikke masken. Når jeg har lavet min første kantmaske, så skal jeg gå i gang med at strikke rib frem og tilbage. Så jeg skifter altså mellem at strikke en vrang og en ret og en vrang og en ret. Og det gentager jeg hele pinden ud for at strikke min ribkant. Nu er jeg nået hen til min sidste maske i mit ribmønster, som jeg bare strikker, som mit mønster viser. Og nu når jeg så til kantmasken. Og kantmasken, den skal jeg strikke ret, uanset om det er på retsiden eller vrangsiden, fordi at kantmaskerne strikkes på samme måde på ret og vrangsiden. Så jeg har strikket min første maske, hvor jeg har taget den vrangt løst af, og så har jeg strikket min sidste maske som en helt almindelig retmaske. Det er altså sådan, jeg laver mine kantmasker på både ret og vrangsiden. Jeg skal strikke rib frem og tilbage, og jeg har strikket en pind nu. Og når jeg strikker frem og tilbage, så vil det sige, at jeg vender mit arbejde og gentager fra den anden side. Så jeg vender mit arbejde om, og nu skal jeg så strikke fuldstændig som mit mønster viser hele vejen hen. Og det gentager jeg altså indtil min krave er færdig. Så det vil sige, at jeg strikker en pind, vender mit arbejde, strikker en pind, vender mit arbejde, og det er sådan, jeg strikker frem og tilbage. Så jeg vil altså bare gå i gang her med min kantmaske, og så ellers følge mit mønster, som maskerne viser. Fordi at jeg skal strikke rib, så kommer det til at være ens på både ret og vrangsiden. Så derfor vil jeg vise, hvordan man kendetegner sit mønster. Man kendetegner retmaskerne ved, at det er de masker, der ligner V'er, og man kender vrangmaskerne med, at det er dem, der ligner bobler. Og V'erne skal ligge over V'erne, og boblerne skal ligge over boblerne. Du kan kendetegne din retside og din vrangside ved at kigge på opslagskanten. Retsiden har flade, glatte masker i forlængelse af hinanden, og vrangsiden har bobler ved opslagskanten. Derudover kan du kigge på, hvor dit garn er tilsat. Hvis dit garn er på venstre side, så er du på retsiden. Og hvis dit garn er på højre side, så er du på vrangsiden. Så altså vrangsiden, der er det på højre, og retsiden, der er det på venstre. Og det er sådan, du kendetegner, om du er på ret eller vrangsiden. Jeg skal nu lave en indtagning på min krave, og jeg skal strikke 3 masker ret sammen. Og sådan, som man strikker 3 masker ret sammen, det er, at man strikker helt almindelig ret, men man gør det igennem 3 masker, som bliver til 1 maske. Så jeg går ligesom en helt almindelig retmaske, nedefra og op midt igennem på alle 3 masker. Det er godt lige at sikre sig, at man er igennem alle 3 masker. Så henter jeg tråden og strikker helt almindelig ret.
Og så kan man se, at jeg har lavet en indtagning her, hvor at jeg har fjernet 2 masker. Så det er 3 masker, der er blevet til 1 maske. Og så strikker jeg ellers bare videre på mit arbejde. Jeg er nu nået til, at jeg skal lave en omgang, hvor at jeg skifter mellem at strikke en ret og en indtagning. Så jeg vil starte med at strikke en maske ret. Så skal jeg lave en indtagning, og det vil sige, at jeg skal strikke 2 retmasker sammen til 1 retmaske. Så jeg går nedefra op midt igennem maskerne, og så strikker jeg dem sammen, som om det var en helt almindelig retmaske. Så jeg henter tråden og fører den tilbage igennem. Fuldstændig som om det var en almindelig retmaske. Og så har jeg lavet en indtagning her. Så igen, jeg strikker en ret, og så laver jeg en indtagning. Jeg strikker 2 masker sammen til 1, så jeg går nedefra, op midt igennem, henter tråden og fører pinden tilbage igennem. Og har lavet en indtagning. Strikker en ret, laver en indtagning, og sådan fortsætter jeg hele pinden ud.